Hej, mit navn er Malene, og i dag skal vi tale lidt om økologi. Det første, vi vil komme ind på, er, hvad er et økosystem? Et økosystem er et afgrænset område i naturen, hvor vi ser et samspil mellem dyr og planter, ikke levende og levende organismer. Et økosystem kan være det, vi kommer til at snakke om, for eksempel søer, åer, måske en hede eller en skov. Og de fysiske og kemiske forhold ændrer sig for det omgivende miljø, som vi kan se overalt på verden. Der kan være forskelle i temperatur, i lys og i fugtighed. Og disse forhold kaldes de ikke-levende eller abiotiske faktorer. Så for at klare sig på det her i det her miljø, så må dyrene prøve at tilpasse sig i forhold til de abiotiske vækstfaktorer og deres konkurrenter. For eksempel en plante vil måske blive udkonkurreret af en anden plante, fordi den anden plante overskygger den. Og derved vinder så den stærkeste plante og den plante, der tager alt sollyset. Konkurrencer mellem de levende dyr og de levende organismer kaldes de biotiske faktorer. Kigger vi sådan ind under økosystemet, kan vi så finde en fødekæde. En fødekæde er så et samspil mellem de levende organismer. For eksempel så kan vi se, at bladet bliver spist af hjorten, som så kan blive spist af mennesket eller mygget. Altså, det er ikke en konkurrence, men det viser lidt, hvem spiser hvem. Og herunder kan vi sætte det under primære producenter, primære konsumenter eller sekundære konsumenter. De primære producenter er vores blad eller planterne i dette fødekæde, og så vores primære konsumenter er så de levende organismer, der spiser vores primære producenter, og bagefter er vores sekundære konsumenter de dyr, som vil spise vores primære konsumenter. Men selvfølgelig, for at disse dyr kan leve, gennemgår de noget, der kaldes respiration og fotosyntese. Respiration er forbeholdt mest de levende dyr, og fotosyntese er forholdt mest planterne, selvom planterne også kan respirere. Ser vi på hvordan en fotosyntese foregår i planterne, så foregår det i plantens grønkorn, hvor vi så får eller putter CO2 og H2O ind i grønkornet, og heraf får vi så O2 og glukose, eller hvad vi kalder det nu til dags, sukker. Respiration foregår derimod i vores cellers mitokondrier, hvor vi i stedet for indsætter vores glukose og vores ilt O2, og deraf får CO2 og vand. Og energien fra glukosen bliver lavet om til ATP, som derefter bruges i for eksempel plantens rødder til at optage næringsstoffer med. For at finde ud af, hvordan for eksempel fotosyntesen fungerede, så har vi lavet forsøg, hvor vi havde vandpest i et reagensglas med vand, og så har vi stillet det tæt på en lampe, og jo tættere vi stillede det på lampen, jo flere bobler kom der op ad planten. Og det vil så sige, at der er sket en fotosyntese, fordi grønkornene for at lave CO2 og H2O om til O2 og sukker, så er her imellem brug for lys. Så jo tættere vi satte det på, jo mere lys fik vi den her vandpest, og jo mere O2, som vi kunne se boble op, ville der så blive produceret i reagensglasset. I et andet forsøg prøvede vi på at bevise, hvornår der skete respiration, og hvornår der skete en fotosyntese ved hjælp af BTB, som er en indikator for pH-værdien i glasset. For eksempel hvis glasset er gult, som vi ser her, så er pH-værdien sur, og hvis det blev blåt, så er pH-værdien basisk.
Det vi så gjorde var at sætte de her reagensglas i forskellige miljø. For eksempel puttede vi det her reagensglas, det der blå, i et miljø, hvor der var mørkt, vil der ske respiration. Og deraf vil det her reagensglas begynde at ligne det der. Fordi at respirationen udleder CO2, og derfor gør vandet surt. Derimod satte vi det her glas ind i sollys, så vil det begynde at danne fotosyntese, og så deraf vil vores vand, altså der vil vandet blive mere blåt, som vi siger modsat. Og der beviser vi lidt, at respirationen foregår mest, når der ikke er lys, og vores fotosyntese foregår, når der er lys til stede. Nu hvor vi taler om vandpest og fotosyntese og respiration i vand, så kan vi kigge på, hvordan vi finder ud af, at et vandløb eller en sø er sundt. Dette ser vi ved at bruge for eksempel et makroindeks, hvor her i vi fanger nogle dyr i åen, og deraf krydser dem af som nedad, hvad det er, vi har fanget. Og så ud fra hvad for nogle dyr vi har fanget, og ud fra hvor mange vi har fanget, kan vi sige, hvor sundt dette vandløb er. Fordi nogle dyr har visse krav for, hvordan det her sø, eller hvordan det her vandløb skal være, før det kan leve i det. Nogle dyr har brug for et meget ikke næringsrig, men med et vandløb med meget ilt i. Og nogle andre kan leve i meget iltfattige vandløb. Så deraf kan vi bestemme, hvor sundt det her vandløb egentlig er. Det som så kan forårsage, at et vandløb eller en sø ikke er så sund, kan for eksempel være vores organiske stoffer, som kommer fra hus- og industrispildevand og gødning fra marker. Og det der sker, er, at de her organiske stoffer kommer ned i vandløbet, og så begynder de her nedbrydere i det her vandløb at skille det her organiske stof fra hinanden. Og nedbrydere bruger respiration. Så når de her nedbrydere begynder at nedbryde, så tager de ilt fra vandet af. Og deraf sker der et iltsvind, og deraf sker der, at mindre eller færre dyr kan leve i det her vandløb eller sø. Der kan også blive tilført det vi kalder plantenæringsstoffer, som er som oftest er nitrat og fosfat. Og tilsammen danner de så et næringssalt, som hvis det bliver tilført i et sø eller et åløb, så vil der ske en voldsom algevækst. De her alger vil så ikke alle sammen blive spist af alle de dyr, der er i det her miljø, og derfor vil de falde ned i bunden af den her sø, og så vil nedbryderne igen begynde at nedbryde de her alger. Og deraf vil der ske en respiration, der vil tage ilt fra vandet af, og deraf vil der ske iltsvind. De to første, som vi ser, de her to, er nogle af dem, der sker oftest, når vi ser på forurenet vandløb eller søer. Den her sker ikke oftest, men sker nu og da. Det er, når sprøjtemidler eller kemikalieaffald, eller for eksempel skibsmaling fra gamle skibe af, kommer i kontakt med vandet. Så sker der det, at de vandlevende organismer får en form for giftvirkning eller nedsat frugtbarhed, så de ikke formerer sig så meget, så der sker et mindre tal af vandlevende organismer i denne miljø, fordi de er påvirket af de her miljøfremmede stoffer. Når vi taler om søer, kan vi også tale om det, vi kalder for et springlag. Det er, når varmt og koldt vand ligger sig i lag. Varmt vand vil oftest flyde ovenpå, fordi det er lettere end det kolde vand, som flyder ned i bunden. Og det vil så give to forskellige miljøer, som vi ser her. Øverst op vil plankton kunne få lys, og der vil dyrplankton kunne spise plankton, eller planktonalgerne, og deraf vil der komme fisk
i form af fredfisk og rovfisk. Men så nede i bunden vil der ikke komme særlig meget lys. Men alt det her affald fra plantealgerne vil så falde ned til bunden, og der vil være nedbryderne. Begynde at nedbryde det her affald, som planktonalgerne har afsat. Og hernede vil så ske respiration. At i det nederste springlag er der meget iltfattigt på grund af respirationen, men der er rigtig meget næringsrigt. Det der så kan ske ved sådan noget her springlag er en ond cirkel. For hvis nu vi tilfører næringsstoffer som nitrat og fosfat, vil der komme flere planktonalger, og de her vil så dø og synke til bunds, og der vil komme mere organisk stof på søbunden, og så vil nedbryderne begynde at nedbryde de her alger. Der vil komme så iltmangel ved bunden, bunddyrene vil så begynde at dø, og på grund af at der er en iltmangel dernede, så vil de her næringsstoffer gerne søge mod iltrige reaktioner, og vil så søge op mod toppen, hvor så flere planktonalger vil formere sig. Det kan også ske, at flere planktonalger vil dø, vandet bliver uklar, bundplanter vil så dø, fordi de ikke kan få sollys. Og så rovfisk vil så få sværere ved at jage fredfisk, og så fredfisk vil så æde flere dyreplankton, og der vil dyreplankton ikke æde alle planktonalgerne, som vil komme frem af, at der vil blive tilsat de her næringsstoffer. Nu går vi videre til det, vi kalder kulstofkredsløb. Det vi ser her er, hvis vi starter hernede, så ser vi, at der CO2 i luften, som så bliver optaget af vores planter. Vores planter bliver så spist af vores dyr, som bruger det ilt, som planterne producerer, til at udånde eller respirere CO2. Men også når dyrene dør, så vil det CO2, som de har optaget, også udfældes fra deres kroppe, og nedbryderne, der nedbryder de her døde dyr, vil også respirere og deraf også udvinde eller give CO2 til atmosfæren. Og det her vil så gå i en stor cirkel om og om igen. Det som så nogle forskere mener er problemet med det her kulstofkredsløb er, at vi mennesker er begyndt at tilføre mere CO2 end før ind i den her atmosfære. For eksempel så brænder vi benzin af, vi brænder ting af til at opvarme vores huse, vi brænder alt muligt af for at udvinde energien fra det. Og hvis vi så forestiller os, at det her er jorden, så vil CO2'en begynde at lægge sig i et lag rundt om jorden, som et æble, eller som skrald på et æble, skulle vi nok hellere sige. Når solen så skinner på vores jord, så vil strålerne gå ind igennem atmosfæren, og så vil det også det der sker er, at strålerne plejede at gå tilbage ud i rummet. Men nu vil strålerne gå ind, og så vil det spejle sig af vores jord, men så vil det ramme vores atmosfære, og så blive ved med at gentage sig med at spejle sig, indtil det lige så stille begynder at svinde hen. Det er så problemet, fordi at jo flere gange solstrålen begynder at hamre ind i vores jord, jo varmere bliver vores jord så, hvilket så sker, at polerne begynder at smelte, og det vil så give oversvømmelser, og det fordampede vand vil også give større regnskyld og større storme, hvilket så leder til nogle naturkatastrofer rundt om i verden, som nogle forskere mener, vi måske ville kunne undgå, hvis vi ikke havde udspildt så meget CO2 i atmosfæren. Det der var så alt om, hvad jeg vil snakke om økologi i dag. Tak for at I lyttede, og have selv en god dag.